Hvor er det grise godt at se dig. Velkommen i min svinesti. Jeg hedder Chubby Piggy. Det her er min tryne. Den er helt speciel. Med den kan jeg finde de mest fantastiske skatte, der ligger gemt i mudderet her på bondegården. Vil du se, hvordan jeg gør? Jeg stikker trynen godt ned i mudderet. Sådan her. Og så graver jeg mig frem. Har du lyst til at se nogle af de skatte, jeg har fundet? Ved du hvad? Lad os lege en leg. Nu vil jeg vise dig nogle sorte figurer af mine skatte, og så skal du gætte, hvad de forestiller. Er du klar? Så lad os starte. Se på den sorte figur. Kan du gætte, hvad det er? Man bruger den, når man bager. For eksempel kan man bruge den til at rulle en tyk bolledej til en helt flad pizzabund. Det er en kagerulle. Prøv at rulle hænderne frem og tilbage, som om du havde en kagerulle i hænderne. Se, nu bliver bolledejen helt flad. Okay, nu skal vi se, om du kan gætte min næste skat. Kan du se, hvad det forestiller? Det er en form for vogn med et hjul, som man bruger til at flytte jord, sten og grene rundt i haven. Lad os prøve at se, hvad det kan være. Det er som en trillebør. Det er sikkert Chubby Donkeys. Prøv at tage trillebøren i hænderne og gå frem og tilbage. Nogle gange bliver den helt fyldt op. Og så er den tung at trille rundt. Puha! Det kan svede på panden. Jeg sveder som en gris. Lad os se, om vi kan finde en lidt mindre skat næste gang. Lad mig se. Hvad med den her? Kan du gætte, hvad det er? Det ligner lidt en pind, men den er meget sjovere end en pind. Man bruger den til at lave sjove tricks og mystiske kunster. Det er en tryllestav. Det må være Chubby Monkeys. Hvordan er det nu, man tryller? Jo, prøv at vifte med tryllestaven, og så siger jeg de magiske ord. Fumle, bam, humle, ham, et eller andet, en kage. Nå. Ingenting. En gang til. Famle, bum. Noget, bum. Trylle, en kage. Hovsa. Det var vist ikke så godt. Jeg må vist hellere aflevere den tilbage til Chubby Monkey, inden det går helt galt. Er du klar til, at jeg viser dig min sidste skat? Den kommer her. Kan du se, hvad det er? Det er noget, man blandt andet kan bruge til at flytte vand fra et sted til et andet. Ja! Det er en spand! Prøv at tage spanden i hænderne og duk dig helt ned til gulvet og fyld den op med vand. Og nu rejser vi os og vender spanden på hovedet, så alt vandet ryger ud igen.
Det var alt, jeg havde at vise dig i dag. Sikke en fantastisk indsats, du gjorde for at gætte mine skatte. Hvis du kommer tilbage en anden gang, så har min tryne og jeg fundet endnu flere skatte, du kan gætte. Kan du have det grise godt så længe?